Jeg elsker jo Premier League for dets fysik, blandet med teknik, et opskruet tempo, hårde dueller, nærkampe, indlevende og medrivende fanskare, der er med til at give de her kampe noget helt unikt. Altså, du sidder næsten og kan ikke få vejret, når du ser en Premier League-kamp af den bedste kvalitet. Og så er der altså bare en vindermentalitet i engelsk fodbold, der er ret unik. Og den bliver selvfølgelig også skabt for tilskuerpladsen.